min gode gamle beauty, jeg har haft i 3,5 år, må det næsten være. Hun er 19 år gammel. Og simpelthen noget af det bedste i hele verden. Jeg har en dværgvækst, der hedder Léri-Weill syndrom. Det sidder primært i mine led og gør, at de vokser forkert sammen. Og jeg er nedsat i alle led med bevægeligheden og styrke. Vi opdagede det tidligt. Jeg kan ikke helt præcis huske, hvornår, men det har været lige omkring skolestart. Jeg kan i hvert fald huske, at jeg begyndte noget hormonbehandling, da jeg var 9 år gammel, og har fortsat med det i mange år. Har fået noget væksthormon for at fremme væksten og fremme den vækst, der var for lav. Så det er noget, jeg fik i flere år og blev fulgt på Rigshospitalet. Var til kontrol hver 3. måned med min familie, mine forældre og mine søskende, hvor vi fik taget blodprøver for at måle en masse ting derigennem. Jeg ved ikke helt præcis hvad. Nogle røntgenbilleder for at måle knoglevæksten og knoglealderen. Mange af prøverne blev sendt videre til Holland og Tyskland, fordi der ikke er noget, der er ikke nok viden omkring det i Danmark. Så de havde brug for lidt viden andre steder fra. Det er ikke alle heste, der kan gå som parahest. De skal virkelig have et enormt godt hoved. Og være godt ridelige og ikke blive bange for alt eller løbe med en. Og alle de der unåder skal de ikke have nogen af. Det er blevet opdaget, fordi at min vækst var meget lav. Altså jeg voksede mindre end hvad jeg skulle. Det gik langsomt, og så er det noget, du også kan se på armene og hænderne i forbindelse med, hvordan du kan bevæge dine arme og hænder. Så det var noget, man var lidt klar over, fordi det er noget, der ligger i familien. Og så når ens vækst og ens pubertet, altså væksten bliver hæmmet, og puberteten starter alt for tidligt, så er der nogle ting der gør, at man bliver opmærksom på, om der er et eller andet galt her. Og så kan de behandle ud fra det. Og hende her, hun har købt sådan en gammel rideskolepony. Det fungerer hun ikke så godt med, fordi hun fungerer kun med den samme rytter og er lidt en dame. Men det kan jeg nu meget godt lide. Jeg er ikke klar over, hvordan det startede på Bornholm, for jeg kan ikke huske, at vi nogensinde har været på Bornholms Hospital og få snakket med dem. Altså, for mig kan jeg kun huske, at vi har været på Rigshospitalet på vækst og reproduktion og blev fulgt derovre. Og til at starte med var det meget uvist det hele, men vi havde en dygtig læge, der fulgte os i næsten alle årene. Og han fik jo sat sig mere og mere ind i det ved at snakke med de her læger fra andre lande, for at få noget viden omkring det, for at kunne hjælpe os bedst muligt. Så jeg kan aldrig huske, hvordan vi er blevet sendt videre, men jeg tror, vi ret hurtigt er blevet sendt direkte til Rigshospitalet. Man kan så godt stadig blive skrækket. Væltede den? Ja. Jeg har været påvirket altid af det. Da jeg så var i vækst, så havde jeg jo rigtig mange smerter i mine hænder og led, fordi at det hele voksede forkert. Så som barn havde jeg rigtig svært ved at deltage i idræt og sportsgrene, fordi det gjorde ondt i mine hænder. Og styrken har altid været dårlig, så jeg har været meget påvirket af det som barn også. Men derigennem fandt jeg ud af, at min ridning, den gør til dels ondt, men den fremmer også min bevægelighed. Et af de store problemer med den her sygdom, og det der sker i mine håndled, er, at de kalker til. Så ved at jeg hele tiden bevæger dem, så bryder jeg de her forkalkninger og sørger for, at jeg stadig kan bevæge mig. Det har jeg altid sat mig for, at jeg skal ikke være invalid i mine håndled og ikke kunne bevæge dem. Jeg ved, at der har været nogle svære tilfælde i familien, hvor de tidligere har været stationære i hænderne. Og det har jeg altid arbejdet imod.
ved at bruge min ridning. Den holder mig rigtig godt i gang og motiveret for at komme ud og bevæge mig. Og selv på de dårlige dage, så har jeg en hest, der skal passes. Og den er jo ligeglad med, om jeg har ondt eller hvad. Og det gør også, at man får bevæget sig både på de gode og de dårlige dage. Og får brudt de her forkalkninger og forhåbentlig får holdt det hen så længe som overhovedet muligt. Jeg har jo godt kunne mærke, at en tur i idrætshallen i skolen, det var forfærdeligt. Det gjorde bare ondt. Det gjorde ikke noget godt for mig. Men at tage ud og ride, det var godt på en anden måde. Altså, det gjorde godt for mig at bevæge mig. Det kunne stadig godt gøre ondt. Men på en helt anden... Altså, jeg har altid været klar over, at det gavnede mig. Så det har jeg faktisk altid... Jeg har altid reddet, så det har altid hjulpet mig. Jeg er jo fra en hestefamilie, så jeg fik min første pony, da jeg var 1 år gammel. I 1 års fødselsdagsgave. Så det har altid ligget i kortene. At jeg så bare er blevet i det, og stadig er det. Det er jo sådan noget, jeg har valgt hen ad vejen mange gange, hvor livet har slået knuder. Skal man fortsætte, eller skal man ikke? Men det gør så meget godt for mig, og giver mig så meget glæde. Og det har, jeg har reddet lige så snart jeg kunne, så jeg havde vel hest med for første gang på dyreskud som 4-årig, 3-årig og blev trukket rundt. Og siden da har jeg reddet. De har støttet mig i, at det var godt, at jeg havde gang i det, ikke? Og de har jo også været med til at hjælpe med, at jeg havde noget at ride på. Som barn blev der jo købt ponyer til mig, når behovet opstod. Nu er det ikke, fordi jeg vokser fra mine ponyer. Nu er jeg ikke så høj, så jeg kan godt ride nogle ret små ponyer, men når behovet for noget andet ændrede sig, så var de jo med til at hjælpe mig til, at det var en mulighed. Jeg blev ikke mødt særlig godt. Jeg blev mødt af, du er doven, det skal du bare gøre. Men sådan noget som at lave armbøjninger, det har jeg jo aldrig kunne, fordi mine led kan jo ikke bøjes så meget, som det kræver. Så alt, hvad der egentlig har med hænder at gøre, specielt når vi skulle lave armbøjninger, eller hvis vi skulle cykle eller spille badminton, det hele det sidder i hænderne, og jeg blev bare mødt med, at det skulle jeg bare. Så på den måde var det virkelig, virkelig hårdt at gå og have daglige smerter, og som jo så blev forværret af de her idræt. Og uden at blive mødt i børnehøjde med, det er faktisk okay, og det er reelt, at du har ondt. Det blev ikke anerkendt. Det har jeg haft lidt svært ved, fordi det har jo også sat sig i mig senere hen, at det jo ikke det skal ikke være en undskyldning, og det skal ikke være noget, det skal ikke hindre mig i noget, men jeg vil jo godt mødes med forståelse og anerkendelse. Altså min mor, hun har kæmpet alt, hvad hun overhovedet kunne for, at jeg skulle mødes med noget forståelse for det. Men det har været en benhård kamp. Det har det. Nok mest bare skolen og lærerne. Jeg havde det generelt svært i skolen, og det var ligesom hestene, der hjalp mig igennem, at jeg færdiggjorde min folkeskole. Og det, at jeg fik et tilbud om at tage på efterskole og tage min hest med. Det var helt fantastisk. Det reddede min skolegang, for jeg gik stort set ikke i skole til sidst, og så valgte kommunen at gå ind og hjælpe. Så jeg fik mulighed for at tage 8. og 9. klasse på efterskole og tage min egen hest med, og det gjorde bare, at du har en tryghed med dig i dit eget, fordi det er jo meget nyt og spændende, og du skal stå med rigtig meget ansvar selv, og det er langt væk hjemmefra og alle de her ting, ikke? Men det var de fedeste år, jeg har haft i min skolegang.
det er jo kæmpestort, når man har så stor en fælles interesse, som jo så er hesten. Altså, vi var nogen, der havde vores egen hest med. Der var også nogen, der lånte skolens heste. Men det giver et andet venskab og et andet grundlag for et venskab, at man har noget virkelig meget til fælles. Så jeg synes kun, det har været virkelig fedt, og det har også gjort, at jeg faktisk nu selv er efterskolelærer på samme efterskole, som jeg selv gik på. Med hest for at give det videre til nogle andre børn. Det gjorde jo, der var overskud til det på en anden måde, fordi man havde nogle gode relationer, som man også gik i klasse med og havde dansk og matematik med. Det er ikke lige så intensivt, som det kan føles på en normal folkeskole. Det er mere, fordi der har vi jo også nogle dage, hvor det kun var hest. Så på den måde er intensiteten en lille smule lavere, men vi nåede jo igennem pensum, og vi fik jo lavet alt det, vi skulle. Så på en anden måde giver det bare noget, det gav bare noget helt andet. Vi lærte det, vi skulle, og stadig så havde vi det sjovt med klassekammeraterne uden for skolen, og sammen med hestene. Og i folkeskolen, så var jeg jo anderledes. Jeg kunne ikke det, de andre kunne, og jeg så anderledes ud. Og jeg var den mindste i klassen, så der var meget at mobbe der, når man ikke var så høj, og samtidig havde et temperament, der godt kunne løbe af med mig. Så det var virkelig hårdt at gå i folkeskolen, men jeg fik ligesom den her chance for at komme på efterskole, og det fik bare vendt hele mit syn på, at ja, jeg er anderledes, men det behøver ikke være en hindring. Man kan stadig godt have nogle gode venner, selvom at man er udfordret og så videre. Men jeg har jo altid kunne se min udfordring ridemæssigt. Fra barnsben af har jeg jo kunne se, at jeg har været begrænset. Jeg har haft svært ved de heste, jeg har haft, at ride dem, fordi det har været hårdt, og det har gjort ondt. Og der har været mange fejlmatch, fordi at min krop bare ikke reagerer som andre. Og i en lang årrække har jeg jo bare tænkt, det er mig, der ikke kan, det er fordi, jeg ikke kan finde ud af det, og jeg er ikke god nok til det. Og eller også så har der været noget galt med hesten, og den har været for svær, eller der har været en masse ting der, ikke? Men nu har jeg jo på de senere år fundet ud af, at det er ikke kun bare fordi jeg ikke kan. Det er egentlig, for der er en grund til, at jeg ikke kan. Det er fordi, jeg er nedsat i hele min krop. Jeg blev for 10 år siden kontaktet på en stævneplads, hvor jeg lige havde reddet, og der var en, der kom hen og spurgte, kan du ikke blive para-rytter? Og jeg var sådan helt, skal jeg grine eller græde over det? Fordi det var også sådan lidt voldsomt at få at vide, at hvorfor tror du det? Men det satte noget research i gang, og det var noget, vi skulle undersøge, fordi det gav måske lidt mening. Men der blev jeg afvist, fordi jeg simpelthen var for fysisk stærk. Og kompenseret for mit handicap, så de sagde, at de kunne ikke godkende mig, fordi jeg lå lige på vippen. Men de kunne ikke godkende mig. 5 år senere bliver jeg så godkendt. Der er 5 grader, og 5 er den med mindst handicap, og jeg røg faktisk direkte ned i grad 4. Og nu, 5 år efter det, er jeg kommet ned i grad 3. Det var jo en lettelse at blive godkendt som para-rytter, fordi det gav mig nogle andre muligheder for at ride med nogle hjælpemidler, og gav mig nogle andre kompetencer, eller hvad man skal sige, for at ride, og nogle andre programmer og øvelser, vi skal ride. Så det åbnede op for en helt ny verden for ridesporten for mig. Det var helt fantastisk, men det var også et kæmpe nederlag at få at vide, ja, du er dårlig, du er handicappet. Og jeg vil sige, at den sidste her, jeg har været til for 1,5 måned siden, tror jeg, og kom ned i grad 3. Jeg har godt vidst, at det stod skidt til, og kroppen var blevet dårligere. Men jeg bliver stadig ramt af det. Jeg bliver stadig ked af det over, at jeg skal ned og ride en grad 3. Jeg tror, det bliver rigtig godt for mig, og det giver mening. Men det var lidt et slag på stoltheden, at jeg skal erkende, at mit handicap ikke bliver bedre. Så den
den er lidt svær at håndtere. Og har også gjort, at jeg har måttet lave nogle overvejelser i forhold til mine heste. Fordi jeg kan ikke ride alle heste mere. De skal ikke være for unge, de skal ikke være for store. Deres bevægelser skal slet ikke være særlig store. Så det har gjort, at jeg har sat min ene hest til salg. For simpelthen at passe på mig selv. Jeg kan ikke udnytte hendes potentiale, og det er synd for hende. Men det er også synd for mig, at jeg skal leve på smertestillende bare for at være med. Så er jeg blevet mere og mere klar over, som mit handicap bevæges, at man skal have en hest, der matcher en. Både størrelsesmæssigt og bevægelsesmæssigt. Jeg skal ikke have så stor en hest. Jeg skal have sådan en lille en som hende her, der bare går under mig, så jeg har kræfter til at ride hende, fordi hun ikke er større. Og min krop kan følge med uden at få ondt. Så det er ret vigtigt. Det er også bare en hård erkendelse, at de store, flashy heste kan man ikke selv ride. Men en god tur uden smerter, eller med minimale smerter, er langt bedre end at skulle smertedække sig og hoppe af grædende fra sin hest. Så vil vi hellere have det sjovt. Og vi har det sjovt. Vi har det rigtig sjovt. Mig og et par andre fra efterskolen, vi starter på landbrugsskolen. Det var simpelthen det, der gav mening, at det var det, jeg skulle. Jeg skulle have noget med heste at gøre. Selvfølgelig skulle jeg det. Så vi tog landbrugsskole og tog et ekstra år over. Og det var også mega fedt. Jeg havde egentlig besluttet mig for, at jeg ikke skulle have min egen hest med. Det var egentlig meningen, at jeg stod over for nogle operationer. Men da de operationer alligevel ikke kunne blive til noget, de gav ikke mening i forhold til risikoen ved forværing. Så derfor købte jeg mig en hest lige før skolestart og havde min egen med igen. Jeg er bedst til mine egne heste. Jeg har det svært med andres heste, fordi du knytter dig ikke på samme måde. Det kan du godt, men så vil jeg også blive ked af den dag, jeg ikke skulle ride den mere. Jeg tog kun grundforløbet, så jeg var der 1 år. Og så flyttede jeg til Bornholm igen og gik i en lidt anden retning, fordi det var ikke helt muligt at arbejde med heste på Bornholm, men jeg havde lidt brug for at komme hjem igen. Så jeg tog noget kok-grundforløb. Grundforløb til kok, og har arbejdet rigtig meget i køkken siden, og en masse andre, fordi jeg også skulle finde min vej i arbejdslivet, fordi mit handicap har jo ikke kun påvirket mig i min fritid. Den påvirker mig også arbejdsmæssigt, og gør, at jeg har et flexjob. Det var også sådan en lang og sej kamp at skulle igennem det, fordi jeg har aldrig kunne varetage et fuldtidsjob, og nærmest ikke et deltids. Så det har været mange hårde år med at prøve at finde den rigtige plads på arbejdsmarkedet. Så jeg har været lidt rundt i lidt forskelligt, lidt køkken, lidt caféer, lidt dagligvarebutikker og speciale butikker og sådan. Så kan det godt være, at det her ikke er den største hest med de største kvaliteter. Men det er altså alligevel en Grand Prix-hest i parasporten. Varmblod, de har noget tænding. Det behøver jeg ikke så meget af. Jeg vil hellere have noget, der er lidt, ikke sløvt, men lidt mere, hvis der stadig gerne være en selvgående hest, men ikke en, der går for meget selv og har for meget tænding og kigger på ting og bliver for varm, som det hedder. Jeg stod, og efter en sygemelding havde jeg mistet mit arbejde, som jeg ellers var rigtig glad for herhjemme. Men derfor var jeg lidt ude i, at jeg skulle prøve noget andet og se, om hvis jeg nu fandt et arbejde, der ikke var så fysisk hårdt,
men måske lidt mere stillestående og måske lidt mere psykisk. Hvad så? Kunne jeg så stadig arbejde? Og derfor så jeg min mulighed for at søge et arbejde på min gamle efterskole under samme ridelærer, som jeg red for dengang. Hun er der stadig og hjalp mig til at få søgt, og så endte jeg med at få tilbudt et helt andet job, end det jeg egentlig havde søgt. Men det var noget, der skulle prøves. Det er langt væk, og jeg pendler, men lige nu går det meget godt. Jeg søgte egentlig at hjælpe med at passe hesten i skolernes ferier, for jeg tænkte, det kunne egentlig godt dække mine timer, og det ville være sådan lidt indimellem, ikke? Men i stedet for fik jeg tilbudt at undervise mit helt eget hold, et fri fagskolehold, som er 10. klasser, der ikke har brug for dansk, matematik og engelsk, eller måske tager det som ekstra fag, fordi de gerne vil have en ny eksamen, eller gerne lige vil holde det ved lige. Men så er de andre dage går de i stalden sammen med mig. Det er så senere hen blevet ændret, fordi det var for krævende et job, så jeg har skiftet stilling til, at jeg er hjælpelærer i stedet for. Det passer mig bedre. Lige nu er jeg kommet ned og arbejder 2-3 dage om ugen, så jeg er væk onsdag til fredag. Ja. Og så er jeg hjemme resten af tiden. Men det kræver også en masse opbakning hjemmefra, fordi jeg har jo nogle heste, jeg så ikke kan passe i de dage. Men der har jeg nogle bedsteforældre og en bedstefar, der virkelig trækker læsset. Jeg har jo en krop, der arbejder lidt imod mig, og jeg har en krop, der kræver rigtig meget restitution. Om jeg har været til et stævne eller på arbejde, så kræver den noget mere restitution end ellers. En masse søvn og afslapning. Og det har sat nogle tanker i gang, og det har gjort, at som det ser ud nu, så ønsker jeg ikke at få børn. Netop fordi jeg ikke tror, at min krop den vil være god til det. Det er en beslutning, jeg er faldet ret godt tilpas i. Jeg ved, der er lidt familie, der er lidt ærgerlig over det. Men har forståelse for, at det er min beslutning. Ja. Det er jo noget, man gør sig tanker om. Men når man bare går til dagligt og har så ondt, som jeg har, så vil min krop vil få det værre, og det vil ikke være en opgave, der var sjov eller havde fuldt glæde med. Det vil være benhårdt og sengeliggende. Og, altså, jeg tænker alle skrækscenarierne igennem med det her, ikke? Og jeg kan ikke se, at det bliver nogen, forstå mig, ret fed oplevelse. Og jeg har det fint med at være tante for mine veninders børn. Det er så dejligt. Jeg har ikke noget imod børn, jeg elsker dem, men jeg har ikke behov for at have mine egne. Og også samtidig, fordi jeg har nogle ambitioner i mit liv. Og med de ambitioner, så nytter det ikke noget, at jeg skal være mor. Jeg har rigeligt i, hvad jeg selv gerne vil med min ridning og mine heste, så jeg er ikke klar til at tilsidesætte alle de ambitioner for at være nogens mor. Nej. Jeg ved jo, at min sygdom og mit handicap er stationært, og jeg ved, at det bliver værre, det bliver ikke bedre. Så fremtiden er jo, at nu kan man se, bare inden for 10 år, at jeg er gået fra at blive afvist, til at jeg er røget ned i grad 3, som ligger lige midt i. Så der er jo en risiko for, at jeg bliver endnu dårligere og skal yderligere ned. Jeg har selv nogle holdninger og meninger om, at jeg ikke skal længere ned. Men det er jo noget, tiden må vise, hvad der giver mening. Men for mig giver det ikke mening at
ride lavere i graderne. Jeg har stor respekt for dem, der er grad 1 og 2 rytter, men jeg tror ikke, det er noget, jeg vil kunne være i. Jeg er ikke meget andet end min ridning. Altså, det er jo jeg har jo ikke bare hest. Altså, det har jo altid været en kæmpe del af mit liv, så det er jo en del af mig, og det vil det altid være. Kan jeg ikke konkurrere, som jeg gør nu, jamen, så må jeg finde en anden vej. Og har allerede lagt nogle avlsplaner og nogle lidt forskelligt der, i forhold til, hvis jeg ikke kan holde til at ride. På en eller anden måde vil jeg altid ride, men om det bliver som skovtursrytter og avl ved siden af, det må tiden vise. Men jeg kæmper for, at det ikke er slut foreløbig. Morning takes my hand slow, stiff as an old gate hinge. I pour my coffee careful, count every egg like change. Some days the stairs climb me, some days the sink is a hill. I grin through the hurt and the wear, then I hear her in the field. One hoof, then another, soft in the dust outside. I lace up my tired bones and let that rhythm ride. When I see my horse, I can breathe again. When I see my horse, the pain lets go of my hands. White, black mane like a river in the wind. When I see my horse, everything's alright again. Everything's alright. Everything's alright. My fingers talking lightning, my knees complain all day. She knows my name by silence, head down she clears the way. I lay my cheek on her neck, feel the heat through the hide. The world gets plain and honest when she carries me outside. One hoof, then another, soft in the dust outside. I lace up my tired bones and let that rhythm ride. When I see my horse, I can breathe again. When I see my horse, the pain lets go of my hands. White, black mane like a river in the wind. When I see my horse, everything's alright again. Everything's alright. Everything's alright. If the night gets heavy, if my joints won't bend, I go where the pasture opens and start again. She waits by the fence line like she knows my prayer. A little life in the broken place, a little mercy there. When I see my horse, I can breathe again. When I see my horse, the pain lets go of my hands.
around without making a sound. Between the sky and the ground, in my mother's ship. And then I finally landed in some blue-green planet, with some air and some trees, and a lot of other shit. So I roamed around a bit, had a look at a lot of it, and in the end I bumped into a few of the local folks. I said, take me to your leader, you know I'm dying to meet her. I have a request, and it ain't no joke, ain't no joke. Need to find a space for my species. You may have heard it before, but bear with me please. Need to find a space for my species to go. This is the only one I know. So they took me to the king. He was a big, fat, scary thing with an eye for an eye for an eye. What had made him what he called rich. And the good queen mother, oh brother, if that was a lady, I don't ever want to meet her, bitch. And they both looked down at me. And he said, well, who might you be? And I said, well, me, I'm just me, but I represent others who's still out there flying, but I am trying. And they are my sisters and my brothers, my brothers. And we need a space for our species. Not all of those, and at least these. We need to find a space for our species to go. And this is the only one I know. And the king just... The queen just turned her back, and the king had a laugh attack. He said, boy, you're something else, you got grit, so I'll tell you what I'm gonna do. You see, this here is my planet, and you can't have it. And in the end, which is gonna be soon, I'm afraid it's gonna come down to me and to you. So don't take it personally. If I have to choose between you and me, well, I know where it is that I've pledged my allegiance. But I'll give you a fair shot. Come on, kid, let's see what you got. Who you think's gonna win? The slaves or the regents? The regents. 'Cause we need lots of space for our species. Up to our knees in our feces. We need more and more space for our species to go. And this is the only one I know. I turned around without making a sound, stepped out on the grounds of the king's palace. And right there on the landing, there were crowds of people standing, and I recognized some of the faces. One looked just like Alice.
who the fuck is Alice? And then I thought, how could it be? One of them looked exactly like me, and the other one looked just like you. And as I looked into her eyes, I saw her and I saw you. I saw the truth, I saw it through and through. And that was the moment I really realized, we all belong to the same species. It's a matter of fact, not just some feces. And we need some space for our species to grow. This is the only one I know. All right, sounds good. Yeah, okay, I just need a sip. And then we continue our travel softly and smoothly. It's possible we'll encounter some turbulence later on, but for now, we stick to smooth sailing. Do I need to? Yeah, I do actually. I need to get rid of this thing. Get in the groove. I came out on the parking lot, think it was a Saturday. I had forgotten something, but it didn't matter anyway. I was heading home to a place far from home. I was tired and I just wanted to be left alone. I've been going long. I know that I'm strong, but I had come to that place where you think you just can't carry on. But I picked up my shit, jumped in my driver's seat, and I swore as I floored it that whatever I'd meet, I would stare my face, dead in the face, right in the eye. And I'd smile at that bastard and sing, lie, lie, lie. And as I hit the interstate, I think it was a 23, I then began to contemplate the road that lay ahead of me. What was my destination? Which way should I go? There were signs along the road, but I just didn't know. So I headed straight south, just kept going downward, and I asked myself if I was a rebel or a coward. I know how to drive, and I know how to run, I know how to keep moving. It's all I've ever done, but this time I'll stay for the fight. Might as well try. Win or I'll lose, but I'll sing, lie, lie, lie. Lie, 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 lie. Lie, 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 lie. Lie, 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 lie.
didn't go as far as I intended to. I set out with a plan, you know, but it didn't work. But what to do? Life is some funny thing. It's lots of funny stuff, and I know it. And although it gets tough, I just can't get enough. I just keep myself. I know what I can take. I don't take no shit, I just keep right on going. Hard as I can, because in the end all I can be is a man, just a man who's willing to try, willing to die for the things that have given me my life. La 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 turbulence here and there. I'm just shaking me around a bit, but we have to live with that. And we have to live with this one. We put it there? Here, maybe? Okay. Now it can get rough. We shall see what the weather gods tell us. God, his days have only just begun. There will come for you a time when you will wish you lost your mind, 'cause it reminds you every crime you've ever done. And of course you'll feel remorse, and you'll go seeking out the source. Who did this to you? Don't worry, you're not in a hurry. You don't really need to know the end of the story, do ya? Hallelujah. Who is wrong and who is right, 'cause the truth is modified, to say the least. And I forgot the words, but And as we wonder who we are, did we come here from the stars, and did we bring with us our scars? Who did this to you? Don't worry, you're not in a hurry. You don't really need to know the end of the story, do ya?
story do ya? Hallelujah. Okay, shaky skies there. Well, I need a cheat sheet, just in case. I've seen professional musicians, they have these things, no? It's like a stand, you can follow the notes and things. So I'm not ashamed. This is a funny little song that, I don't know, I have a thing for this, like, C, F, and G, and happy little folk tunes. So this is one of those. And I will see, it's a funny one. Where do I put this? There, maybe? Was a foreign lad who settled in a foreign town, and all the local ladies gathered round, and they found such a handsome lad who gave it all the best he had, and always singing, always dancing, and he would fiddle, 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 fiddle all the night until the early morning, and fiddle. Fiddle, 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 fiddle all the day until the night time, and he would be just fine. Such a happy time, it never would have crossed his mind that one day it would reach an ending. So did it happen then that people started wondering when this boy would find a wife and settle down in a dignified life, but he had no plans of growing up to be such a man, and every time the church bells called him, he would just fiddle, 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 fiddle all the night until the early morning, and fiddle, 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 diddly, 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 diddly all the night till the night time, and he would be just fine. Such a happy time, never would have crossed his mind that someday it would reach an ending. Then in came a bonny lass who didn't let the moment pass. She grabbed the little foreign boy right by his neck and by his ass, and she dragged him home, and never will she more be alone. Never will they stop their dancing, 'cause they go fiddle diddle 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 all the night until the early morning. Just fiddly diddly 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 diddle all the day until the night time, and they'll be just fine. Be time, it never would have crossed their mind that someday it would reach an ending. Yeah. And that reached the ending. Right. We'll stay in that kind of place. And what do we got?
Since we're anyways into this kind of happy folky thing, there's a song about a friend of mine and a woman I know and a place we used to go and this kind of stuff. How was that one? Actually decent, but most of his money spent on rent, so I lent Johnny a few cents for moral improvement so we can go drinking. There's a particular place we go and we usually like the show, a place not so many people know, and there's a particular lass, when she gives you your glass you can't help it but look at her, ask her when she's done and if she'll come, for the night has just begun, and if it ever should end we'll do it again. Again. So now John and me and the bonny lass, the one with the lovely aspirations, we're out to share a glass of brandy. It's better than candy and I'm feeling dandy, and I was just thinking there's a particular happiness that comes from making a bloody mess, allowing yourself to just say yes, and I confess it probably stresses me less than everything I possess, so maybe it's best we just have fun, and then we're done. For the night it's just begun, and if it ever should end, we'll do it again. We'll do it again. We'll do it again. We'll do it again. We'll do it again and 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 again. We'll do it again and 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 again. We'll do it again. We'll do it again. We'll do it again and again and again and again and again and again and again. We'll do it again and then we'll stop. Okay. So now things should smoothen out a bit. Now, okay. Things all the way up. And there's a song that about the world in their times of Corona. I hope I can remember this.
day I met a lonely girl along the way. And did she smile at me or not? I couldn't say. Her face was hidden by my eyes. And as I passed her by, imagine my surprise as she crossed over to the other side, as if she were afraid to meet me. So I tried to say hello and speak to her and say that it's all okay, we live today, don't worry about tomorrow. Now we are here to live in fear, will only ever bring you sorrow. We must go on, we must be strong, the brave are slowly gathering like never seen before. We're more and more, so come and join us, you are safe right here. We live without fear. Around, surprised at what I found. I saw the people moving underground. The more they tried to hide and lock themselves inside, the more I felt the magic die. But here and there were people everywhere who rose above and who would not be scared, into a life where no one just speaks and no one cares. And in the face of danger, it's all okay, we live today, don't worry about tomorrow. Now we are here to live in fear, will only ever bring you sorrow. We must go on, we must be strong, the brave are slowly gathering like never seen before. We're more and more, so come and join us, you are safe right here. We live without fear. Whoa, something I need to fix it. That was also super fast. It's the nerves, it's like this. When playing live, somehow everything is too fast.